Se hele haven. Ja, nej, ikke rigtigt. Den er ret lang. Den er 1,5 meter. Ej, hvad er det? Jeg kan se. Ej, bevæger sig. Går den væk nu, eller hvor? Går den væk. Okay. Den er herovre. Ja. Hvor er skibet? Ej, jeg tror, den kommer op igen. Det vil så mangle jeg bare mit ben. Den kommer op nu lidt. Jeg kan ikke se den. Jeg fik den da. Den er lige der. Ja. Hvor er det sejt, den kommer, når man klapper, altså. Hvad hedder den? Pancho? Pancho. Den hedder Pancho her, og så over på den anden side hedder den Arturo. Den kommer op nu. Kom op nu. Jeg kan ikke se Nu kommer den. Kommer den igen. Katja. Så kryber det uden. Så gik ned igen. Faktisk. Really? Det er crazy. Really? Yeah. Ej, hvor er den sejt.